skal lukke øjnene. Luk øjnene. Du må ikke se, hvad det er. Vi skal smage på de her ting her. Nu må jeg åbne øjnene. Vi skal smage på en mango og en jordbær. Den dufter godt af mango. Den stinker. Klar, 1, 2, 3 nu. Slut det. Nej. Okay, vi kan ikke anbefale jer at købe budding. Jeg elsker mango, så derfor har vi købt den mango-drik. Den er god, den der. Hvorfor ikke noget brus i? Jeg havde virkelig glædet mig til sådan en her med brus. Så tager næste. Ved du hvad det her det er? Crispy fried macaroni. Så det er pasta, der er frityrestegt. Prøv at tykke. Det er hvad når du spiser nudler med... de er stærke. De smager både lidt af sukker og salt og chili på samme tid. Ja. Vil du smage? De er faktisk gode. Det er den nye Sunlolly vingummi vindruesmag limited edition. Man kan også få dem her i is. Ja, det er jo Sunlolly, det er is. Det Det ligner lidt gajoler. Prøv duft til den. Duft til den. Du har ikke bidt den. Nej. Du har ikke bidt af den, men... Det smager godt, men det hænger lidt fast i tænderne, det her. Smagen er god, men det er ikke verdens bedste vingummi. Hvad siger du? Den er god nok. Det var ikke verdens største succes i dag. Stay tuned til næste gang, hvor vi smager på dem her. Herhjemme, der elsker vi de der øjne med noget inde i, og nu har vi fundet dem i flere forskellige smagsvarianter. Vi ses.